Hej. Hej. Er du Jakob? Det er jeg. Goddag. Velkommen til. Du skal vise mig lidt rundt i det gamle nye boder. Ja, det skal jeg. Fedt. Hvor starter vi hen? Tak. Så nu er vi inde i selve mindestuen. Det er her, vi simpelthen udstiller tingene, som har forbindelse til nye boder. Og vi kan ikke rigtig sige, at den her stue, den er fra 1850 for eksempel. For vi har fået rigtig mange ting, genstande fra folk, der har boet her. Som simpelthen bare gerne vil have, at deres ting bliver videreformidlet eller bliver vist hernede. Så men det er også vigtigt, at vi lige holder det med varme og sådan nogle ting, fordi det er meget, meget koldt at bo inde i boder. Okay, så der er ikke særlig meget isolering så i væggene? Bestemt ikke. Der er ikke nogen hulmur eller noget, det er bare mursten. Og der er også kun et sæt vinduer de fleste steder. Hvor holder man så varme, hvis man har fundet sig en skøn kvinde inde i boder? En skøn kvinde inde i boder? Det er nok inde i soveværelset, jo. Ja. Der er et soveværelse inde bagved. Okay, må jeg... Ja, se det. Det er så simpelthen et soveværelse, og det er ikke et børnesoveværelse, det er forældrenes soveværelse egentlig. De er ikke så lange, hva'? De er ikke så lange, nej, men menneskerne dengang, de var ikke så lange og så høje. Spiste de ikke deres grøntsager? Det gjorde de bestemt ikke, nej. De fik jo flæsk og krød og brød, så de fik så ikke deres vitaminer, så de blev høje og store. Ja, det er svært at sige. De var ikke dværgestørrelse, men de var der. Det var helt normalt hver 61'erne og 71'erne. Så de var alle sammen sådan Kylie Minogue? Ja, det kunne man godt sige. Jeg tænker, nu hvis man var sådan en sejler, der kom i land, der ikke havde nogen familie, ja, og måske lige skulle have tømt banditten, eller hvad man kalder det, ikke? Ja. Hvordan kunne man få et slag fjæs her i bydelen? Ja, det kunne man. Det kunne man bestemt. Altså, vi havde nogle områder her i bydelen, som er det gamle Istedgade, kan man næsten sige, mm-hmm, hvor der var prostituerede, der stod på gaden. Red Light District, i boder. Det kan man godt sige, ja. Ja. Det er meget sjovt. Men det var lovligt. Det var det, inde i boder. Det var lovligt, inde i boder, at... Det var det. At sprede ben, ja, for Gud og hver mand. Det var det. Seriøst? Inde i bydelen, inde i Indre København, der skulle de forbi politimesteren, og de skulle ind på hospitalet for at blive tjekket. Og så havde de så også tilladelse til at være prostitueret derinde. Men de skulle simpelthen have bevis på det. Det skulle man ikke have? Nej. Der er det bare lige at dreje hunden. Præcis. Hvis jeg nu skulle opstå en i dag, hvor ville du så anbefale mig at cruise ind af? Det er jo lidt svært, fordi den rigtig gamle Ludergade her i Nyboder, ja, den er nedlagt nu. Så den er faktisk lavet lidt om, men det er faktisk det i dag, der måske nærmest kan betegne sig til at være Kronprinsessegade. Skal du afsted nu, eller ud og møde damerne? Det vil være oplagt, synes jeg. Jeg synes faktisk, du ligner en rigtig sømand. Du kan ikke score som sømand, du skal nok være noget højere så. Er mere matros end en kaptajn? Ja, en kaptajn vil have nemmere ved det. Jeg har noget til dig så. Prøv at komme med mig. Det er en deal. Jeg har sådan en orlogskaptajnsk kasket. Okay. Hvad er noget? Matchen til jakken, den er blå, sort. Ja. Sorte sko, jo. Prøv. Det er fornemt. Til grødhovedet. Er jeg okay med den? Ja, det skoer du helt sikkert på. Altså, selvom at du er garanteret ryne heteroseksuel, er jeg lækker med den her på? Det synes jeg. Sådan. Tak skal du have. Goddag. Jeg har faktisk aldrig set så flot en mand med hat før. Må du prøve? Ja, må jeg prøve? Du skal. Jeg har aldrig set så smuk en kvinde med hat før. Er det rigtigt? Det smager godt det her, men jeg kunne godt tænke mig noget lidt mere mættende. Er du sulten? Ja, det kunne jeg godt med. Må jeg invitere dig på smørbrød? Så kom.